Service, drift, overvågning, digital ledningsregistrering og administration. Det er bare noget af det, Verdo Service Team står bag, og som er med til at skabe effektive energianlæg i industri- og fjernvarmebranchen og sikre fremtidens energiproduktion. Vi servicerer og vedligeholder energianlæg, så levetiden forlænges, driftsøkonomien optimeres og forsyningssikkerheden er i top. Trænger dine kedelrør til udskiftning? Skal dit anlæg indreguleres, så det overholder emissionskravene? Eller er det tid til det årlige P-eftersyn? Så kan vi hjælpe. Med en serviceaftale er du sikret systematisk og rettidig service på dit anlæg. Serviceaftalen skræddersys til dit anlæg. En driftsaftale giver dig sikkerhed for driften af dit værk eller procesanlæg, fra produktion til administration. Vi tager også gerne ansvar for driften af dit anlæg, hvis du har brug for det. Vi synliggør samtidig, hvad det kræver at optimere dit anlægs samlede performance. Vi holder et vågent øje med driften af dit anlæg fra vores overvågningscentral, hvad enten du har brug for det i weekender, ferie eller alle dage døgnet rundt. Ved hjælp af GIS kortlægger, digitaliserer og håndterer vi værkets ledningsnet, så det overholder den nye lærelov. Vi klarer alt inden for kundeadministration og sørger for, at også mindre fjernvarmeværker kan nyde godt af store driftsfordele. Og så har vi selvfølgelig tilkaldervagt og support 24/7 alle årets dage. Så hvorfor vælger Verdo som din servicepartner? Vi har erfaring med drift, overvågning og service af energianlæg. Viden, der også kommer driften af dit værk eller procesanlæg til gode. Vi sætter os ind i dit anlægs reelle behov, så levetiden forlænges, driftsøkonomien optimeres og forsyningssikkerheden er i top. Verdo. Sammen skaber vi energi til fremtiden.